Her er København. Dit København. Og i dit København er der snart valg. Men det er ikke et almindeligt valg. For her kan du selv få mulighed for at stille op og blive en aktiv del af Københavns udvikling, også selvom du ikke er politiker. Det er et valg, der kan sikre dig indflydelse på din bydel, samtidig med at du opnår erfaring og får point på CV'et. Det drejer sig nemlig om lokaludvalgene i København. Lokaludvalgene er et bindeled, som skal skabe dialog mellem byens borgere og politikere. De er til for at styrke nærdemokratiet og samtidig sikre en positiv udvikling af byen, hvor borgerne står i centrum. Og i København er der ikke mindre end 12 forskellige lokaludvalg fordelt ud over hele byen. Indre By, Vesterbro, Kongens Enghave, Nørrebro, Østerbro, Christianshavn, Amager Øst, Amager Vest, Valby, Bispebjerg, Vandløse og Brønshøj Husum. Som medlem af lokaludvalget i din bydel kommer du til at arbejde aktivt sammen med kommunen, foreninger og erhvervslivet. Du får erfaring inden for politik, byudvikling og adgang til et bredt netværk af mennesker, der alle deler dit engagement. Så mener du, at der er aktuelle eller principielle sager, som politikerne bør reagere på? Har du ambitioner, der rækker bare lidt ud over vrede læserbreve i avisen? Og brænder du generelt for at gøre København til en endnu federe by at bo i, så bør du overveje at stille op i netop dit lokaludvalg. Det kræver kun, at du er fyldt 18 år og repræsenterer en forening med lokale aktiviteter i den bydel, som du vil stille op i. Vi ses i vores København.